Referat af En flænge i himlen. En flænge i himlen er et romantisk drama om den 17-årige pige Hazel, der har kræft. Hun mødes med andre kræftramme unge i en støttegruppe, og her lærer hun søde og hotte gods, der har overvundet sygdommen, at kende. De forelsker sig hinanden på trods af, at døden hænger over hovedet på Hazel, der ikke aner, hvor lang tid hun har tilbage at leve i. Og det bliver også sammen med andre og mere normale kæresteproblemer store udfordringer. Der sker også noget mere, men det har jeg ikke lyst til at afsløre, for det er en stor del af bogen, og det vil ødelægge den. God fornøjelse.